Mit navn er Kim Rasmussen, jeg er stifter af UMates. UMates har specialiseret sig i computertasker til de bærbare. Det bærbare er en meget følsom instrument, og kan nogle gange være lidt besværligt at få ind og ud af tasken. Vi har lavet et ophængssystem, hvor det består af en elastik. Ophængssystemet er justeret således, at den bærbare aldrig nogensinde kommer i kontakt med bunden, når vi lukker ned her og samtidig lukker tasken. Det betyder så også igen i lufthavnen til møder osv., at det er meget hurtigt enkelt for brugere at få tasken, få bærbare ind og ud. Nu kan jeg prøve en gang at vise beskyttelsen. Vi har markedsført de her systemer gennem de sidste 10 år med en stor succes. Og det er primært meget store kunder, som benytter taskerne, fordi de sparer dem en masse penge i ødelagte kabinetter, ødelagte harddiske. Og nu kan vi jo prøve at se, hvad der sker med den maskine her, som fik et par ture på gulvet. Og som vi kan se, så starter den op helt automatisk, og harddisken har ikke taget skade. Udvagt det er meget hårde behandling. Udover almindelige tasker har vi så også rygsække. Vi har mange andre former for tasker med det her beskyttelsessystem. Gå ind på www.umates.com og prøv at få et overblik. Tak for jeres tid.